来来来，哎，来，放生。Hvad så gutter? Vi skal på teambuilding, og jeg har fået lov til at vælge. Og jeg har taget teambuilding tøj på. For jeg fik at vide, at vi skulle til teambuilding. Skal vi da også spole os? Det er tæt på. Det bliver fedt. Vi skal gerne sidde, så stammer det internt i bøjer. Ja. Det er det, når man får vabler i. Måske får en 44. Det er de ikke for store. Det er bare, jeg prøver, at de her de er halvandet. Der er et omklædningsrum. Hvad fanden er de to der? Det er noget at vide. Hvad så? Der er fandme langt deroppe. Hvis vi giver det allerbedste trick, jeg overhovedet kan give, så er det at tage skoene af, når I ikke klapper. Det er jo fandme en god idé. Det gør vi andre altså også. Fordi vi er ikke rart rundt i. I skal tage klapper nu, drenge. Nej. Hvis I skal tage dem af nu. Nu skal vi lige snakke. Stræk armene, brug benene. Stræk armene, brug ben. Det kommer man til at sige til dig, Brian. Nej. Brug energi. Så er det bare den grønne, vi kører rundt her. Vi andre har været med den. Nej. Det kan jeg også godt. Jeg har slet i fingrene. Wow. Det er guldur også. Peace within and how it's real and how you're gonna shout it. Or would you sing something? Gutter. Ja. Skal vi hjem? Vi skal have en konkurrence nu. Hvem der kommer hurtigst op? Det bliver sjovt. I finder ikke, at vi kan komme op af. Ja, det er sjovt. Det er en fed konkurrence. Ja? Ja, det synes du er en fed konkurrence. Yes, så er der konkurrence. Sidste mand til toppen af en gul af en stor fed taber. Er klar? 3, 2, 1, go! Kanon! Nå! Mark, du tabte jo. Nå. Middag på Storms på fredag. Du giver. Ja. Det må jeg så... Jeg ved ikke, om jeg synes, jeg tabte altså oprigtigt. Hvad? Du kom ikke engang... Du kom slet ikke op? Er det derfor, du ikke har tabt, eller hvad? Magnus og jeg er altså uafgjort. Sådan vil jeg se på det. Det var held. Hans var held. Det var også første gang, du kom op. Det var første gang, jeg prøvede den. Hvis du kunne lide det, du så her, så kan du se noget af det andet, vi også laver. Der kan du klikke på linket her. Eller her. Vi ses. Sådan lidt liv på Vesterbro.